Jo, du kan. Du skal bare være pro. Jeg er da en burger lige nu. Så ved jeg det. Hvad fuck? Hvorfor er mit kølervand blevet helt pink? Kølervand. Ja, vandkøling i min computer. Hallo, er der nogen, der har Netflix her? Ja. Nej, jeg har ikke. Hvad koster det i måneden? Det koster 70 i måneden. Okay, jeg kan ikke huske, om det var 79 eller... 10 kroners forskel, Er det dumt, hvis jeg kun har fucking 4 i liv lige nu? Jeg har kun én. Altså, det kommer an på, hvad du er. Hvis du røv lille, så er det lige meget. Så kan du bare juke. Du skal bare lade være med at hoppe ud over og dø. Hvad var han? Han var en flaske, og så kunne man se den flaske flyve over ham. Det var kun derfor, jeg passede. Okay. Adam, ad! Nej, ikke Bøs! Nej, jeg kan ikke snakke in-game. Ja. Hvem er det? Det ved jeg. Hvor er du klam, Adam? Jeg vil lige også sige, at han er klam. Du lugter af sød, Adam. Han er sgu da på jeres team, det kan sgu da bare snakke til ham via mic. Men du kan ikke snakke på X. Jo, du kan. Jeg har det på. Adam, du fandme fint. Skal vi bolle? Knæp. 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 Hvorfor rykkede det der billede så lige? Hvorfor er der en fucking kål, der triller rundt? Hvad? Der er en kål ude i køkkenet, så der bare triller rundt. Hvordan kan du se det? Hacks. Jeg ved det ikke, jeg står ovenpå, men jeg kan godt se det, der sker i køkkenet. Det er fucking dumt. Den triller bare. Du er ovenpå, siger du? Ja. Mark, tryk F3. Nej. Hvad fuck? What is wrong with you? Ja, det ved jeg fandme heller ikke. Var det dig, der sagde det, Mark? Nej, nej. Det var mig. Jeg kan ikke lide, at jeg kunne høre det sådan tæt på. Det er ikke dig, der er den der. Jukt. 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 Adam gone. What the The fuck? fuck? What? Hvad er det for noget musik? The fuck? The fuck? Mit spil gik i hak der, Nick. Derude. Bliver bare Okay. crashed by a torrent. Oh yeah. Nej! Ginger's over! Hvad var du? Det var en nice spot, mate. Jeg gør det max spot. Det er fucking OP. Er du udenfor? Nej. Han er ikke udenfor. Er han ovenpå, som man sagde, eller var det bare løgn? Ja, han er ovenpå. Fuck dig. Du kan ikke sidde og sige, hvor jeg er. Nej, han er nede i kælderen. han er så stadig meget nede i kælderen. Nej, han er inde i det rum, hvor jeg kom løbende ud af. Fresh potatoes. Vi så gemt os sammen. Hvorfor står der Weber på den der? Jeg kan ikke... Helt seriøst er han nede i kælderen. Jeg kan ikke se, hvad fuck der står. If you witness admin abuse, report it on the forums. Drengen er nede i kælderen. De kommer og kigger. De kommer og kigger op på det øverste etage. Hvis jeg ikke opdager, hvor jeg er, så bruger jeg det samme spot næste gang. Ærligt, hvor er det henne af? Det kan jeg sgu da ikke sige. For tårnt, Mark. Bare taunt, bare taunt. Du klarer det. Du klarer det fint. F3. Jeg gider ikke gøre det. Jo, du kan godt, du kan Skal godt. du fandme gøre, men så er det sgu da fucking nederen. Ja, du skal have tårn en gang imellem. Hvis du ikke gør det, så tager jeg min cheat i stedet, hvor ingen kan finde mig. Fuck, woohoo. Din bøssekæle. Kom frem. Mathias er på vej ned. Mathias gik lige over dig. Hold nu kæft. Nej. Mathias han er lige præcis under dig lige nu. Og nu er han væk. Nice. Fuck start. Det er sjovt, jeg har ikke set nogen af dem endnu overhovedet. Jeg har ikke set dem endnu. Det er fucking OP. Farvel Mathias. Nu kommer Ginger ned. Ginger har ikke nogen nade. De opdager, hvor jeg var alligevel ikke. Prøv lige Dummy. taunt, Mark. Mark, prøv lige taunt. Dummy. Kom herop, hop lige herop. Taunt, til mig. mate. Hop lige herop. Taunt, mate. Taunt. Kig der, han i hjørnet. Dummy på det bord derhen. Skyd. Han er på det bord der! Ikke engang tæt på det bord der. Nej, jeg tror ikke. Der tager ikke været 3 kasser. Halløj, så drenge.
Han var en grøn kat. Han bare sad lige ved siden af jer. Ej, nej. Fuck det. Han sad bare midt ude i det åbne. Fuck det. Og så der var sådan 5 sekunder tilbage, så løb jeg bare væk. Hvad fuck, mand. Det her sted, det her spil, det sutter lige nu, synes jeg. Nej, det gør ikke. Jeg kan godt lide min teammate. Han ved, hvad han laver. Jeg er ikke Eller, I skal... mand. Glem det. En OP. Damn. Nej, det var sjovt. Hvorfor er det, man har så lidt liv? Man plejer at have 20 liv, vel, på den anden side. Er det forskelligt fra prop på den her også, eller hvad? Det ved jeg Ja, ikke. det er forskelligt fra prop til prop. Det eneste problem, jeg har, det er mit pistol, den er så pissegrim. Prøv lige taunt. Prøv lige se de døre Jeg her. taunter ikke. Nej, Mark havde helt godt til at starte med. Jeg venter til 5 sekunder tilbage. Jeg gjorde det, da der var fucking lidt over et halvt minut tilbage. Ja, så venter jeg bare der. Sig mig. Giv mig. Køkkenet er clean. Fuck yeah! Køkkenet er clean. Nej, det er det ikke. Jeg vil gerne sige, at jeg er nede under. Jeg vil gerne sige, at jeg er i køkken. Nej! Nej! Stop, Tom! Nej! Nej! Stop! Stop for fanden! Please! Please! Mathias, må jeg lige prøve at skrive lidt til dig i private, jeg tror, jeg ved, hvad du er. Fuck this shit! Er det det der? Ah, nej. Sorry. Nej, det er højt tårn, det her. Min navle lugter af navle. Random. Nå. Så flyver bananen på mit aften. Hvad? Jeg skød en banan, så fløj den bare hen. Nam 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 nam. Hvem er det, der siger det der? Mathias. Jeg kan høre det, som om det er mig, der siger det. Ja, også mig. Fuck. Fuck, det er bare. Hvordan var det, jeg kastede den der granat? Højklik. Nå. Så kan jeg bare høre. Oh shit! Ginger død. Kast, ramte jeg ham? Jeg kan ikke Ja, tårn. du nakker ham. Jeg svæver, What you gonna do when you come for you? Bad boy. What you gonna do? What you gonna do? Come out! Come at me! You. Fuck say. Ding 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 ding! Come at me, bro! Mathias, du bryder ikke nogen regler lige nu, vel? Nej! Du er ude i det åbne, ikke? 2 sekunder, men jeg skal lige tjekke. Det vil jeg da sige. Man kan i hvert fald se mig. Hvis man bare flytter sig rundt. Men det er ikke, hvis man bare bevæger sig. Det skal ikke være sådan, at du skal flytte en prop der for at se folk. Nej, nej, det er det ikke. Man kan ikke engang flytte Prøv den lige at komme her. ned i Det er kælderen. dur. Foto Nej, du kan. Yet crispy. Fuck. Er det for Pokémon? Nej, det er ikke. Nej, det er det Det er ikke. noget hentai, det der. Det er ikke hentai, hvad fanden hedder anime. Pis. Panda. Okay, Dummy, de begge to er nede i kælderen, og så er fatter. Come at me. Jeg gætter på, at den er ude på en af toiletterne. Jeg er i midten. Okay. Er du springvandet? Nej, lydene kommer ud fra fucking en af toiletterne af. Er det hans tårn? Ja. Det er sjovt. Come at me. Kom nu, drenge. Hvor er det den musik der? Ja, igen! Mathias, jeg kan fandme ikke finde dig. Nej. Selv ikke med fucking surround sound. Altså, prøv at se alle de lyde, jeg har. Kan I høre det? Jeg fandt ham. Jeg har fundet Mathias. Kælderen min bare røv, mand. Jeg sagde sgu det er jo dem, der var kælderen, for fanden. Du sagde sgu til at starte med, at du var nede i kælderen. Ja, det var der var nogen dernede. Det var inden fucking Mads død. Jeg er Mads. Ja, Kæft. Han er ude på en af toiletterne. jeg elsker, at Mark ikke går derind. Ja. Mm. Fuck mig.
Oh my Han god. stikker af fra dig, Mark. No. Fuck this. Jeg ved ikke, hvad tingene er han alligevel. Hvad laver du nede i kælderen? Au. Jeg var med at skyde med den shotgun, der var sgu dumt. Eski. Nej, vi var begyndt, var vi? Jo. Jeg tror bare sådan, nej, han går bare forbi, jeg nope. Farvel, Mathias! Du kan godt lade være med at kigge ned. Du kan godt hoppe af det gelænder der. Jeg Gider er på fandme. det her gelænder, okay? Hvem er det der nu nede ved mig? Nå, farvel. Hej, Mathias. Det er mig. Hej, Mathias. Hej, Mathias. Vil du godt lade være med at kloppe din klaphat? Det hjælper dig ikke. Fuck du. Vi ses. Vi ses, drenge. Nå, okay, farvel. Yeah. Zodiac going wild, Mass going wild. No, there's nothing to do. Fuck den røv der, om den er klam. Yeah, go. Even I wouldn't hit that. Står der bare sådan en hvid klam halv stormtrooper og twerker, mand. Og så har han en klam fed stikker lavet af jern. Nu står der 5 over ved computerne. Nu står de hover. Nu er der en klaphat, der står på en kasse. Øj, man, hvad laver I? Nu må der lige waste sin nade. Farvel! Du var fandme en flunde igen, mand. Og der var sodavand ud over det hele. Ja, vi ses, drenge. Nu står han Hvad laver ham der? igen. Hvad laver han? Hvem er det? Er det Adam, eller hvad? Fuck, han er grim. Er der ikke Er en, det der der- kan ringe ham der, jeg har addet op til Skype call? Hvad fuck, hvorfor skal vi snakke med ham? Ham der Patrick der. Han kommer ind og spiller. Ad, en pædofil. Er det ham der fra Kolding? Ja, Ej, så begynder han til at sige, Er hvorfor... det ham, der er bange for fisk? ja. Nice! Det er sgu da Patrick op for camping, dude. Jeg kan ikke ringe ham op, Fucking- ikke vinder. Han fandt Det er vatpikken. Han er en vatpik. Har du set, at han begyndt at streame mere endnu? Igen? Prøv lige, Ja. Så streamer hans bronze games, eller hvad? Han streamer CSGO. Ja. Jeg vil godt sige, at der er en af dem, der er en fucking... jeg ved ikke, det ligner sådan en klam kasse over ved computerne. I har skudt den ene ned. Hvor fuck er computerne? Vil du høre Ved det kælder. fucking sjove, ikke? Jeg er stadig... Der er ikke nogen af jer, der har været tæt på mig. Nej, det sjove er godt. Jeg kan ikke se, hvad for en af de 2-3 ting, der står der. Hvem af dem du er. Seriøst? Jeg kan ikke Den se her. det. Ja, den her. Ja, okay. Jeg troede, det var den der fucking plant. Nej, jeg er en stol. Fuck. Mads, jeg kommer hjem den. Okay. Prøv lige at kigge. Prøv lige at se den der dog. Hvad sker der, man? Jeg så bare kigge på det der diashow der. Hvad fuck er det der? Det ved jeg ikke. Og så var der dengang, vi var på sommercamping. Wow. Dummy, han er under din fag. Du kan høre insekter. Hvad fuck laver du, dreng? Så står bare i døråbningen og glor. Dummy, han er næsten lige sagt, at jeg var i nærheden af projektoren. Nej, okay. No way. Vi ses. Der er en eller anden telefon, der ringer. Er det min? Lad den ligge, dummy. Var det Mikkel eller Natasha? Det kan jeg ikke lige se. Det kan jeg sgu ikke lige se. Mathias, står du og hopper lige? Prøv lige at hoppe, Mathias. Mathias, prøv lige at hoppe. Prøv lige at hoppe igen. Fuck, du ser dum ud, når du hopper, Det man. var grim, han er.
Nu, Hold op. Bare løb, der er 3 sekunder. Ja, det er Adam. Det er Adam, det der. Ja, vi vinder hver gang, dude. Easy. Damn. Hvordan fuck slap jeg godt væk med det der? Heller ikke, mand. Okay, easy. Jeg sad bare sådan, okay, fuck, er vi gået i gang, eller hvad? Bare sådan, yes. Det var vi så. Dummy, han var sådan lige lidt suspicious over. Okay, kassen der, den rykker sig. Det kan være, jeg skal plukke den. Hvad fanden blev der af Jonas? Det ved jeg ikke. Rage-scooteren. Jeg græder indvendigt. Hvem er Jernkartonen med? Kom her. Hvem skal med ned og se Dia Show? Fuck, den er grim. Vi skal ned og se Dia Show. Kom her ned. Kom, der er stole dernede. Jeg kan Er bare der ikke... Jeg kan... Nej, det kan du godt lade være med, nå. Gider jeg kigge på. Jeg kan stadigvæk ikke huske, hvordan fuck jeg kastede den. Nå jo. Lad mig nu kaste lort. Jeg kan ikke kaste granaten. Nå, glem det. Hvem var det, Dummy? så godt. Tasha. Dummy, var det dig, der den der? Hallo! Hallo! Fuck, den er... Employee of the year. Prøv at se, hvor grim man er med ham der. Fuck, min stol væltede. Nice. Du må altså ikke vippe på stole, dog. Jo, jeg må. Fuck, du er grim. Fuck. Hvad siger han? Min Er stol. der en af jer, der har en bazooka? Ja, Nej, jeg ved ikke, Ja. hvor den er. Du skal lige vente den rigtige. der er en, der har en bazooka, det kan jeg da se. Ja, men Det er ikke også, hvad vi står og ser Dia Show. Du kan ikke Hvor blokere fuck er det? Nede i kælderen. Wow, Det er der ved fuck. projekterne, for fanden. Prøv lige at se det der. Fuck. Du kan ikke blokere lyset. Nej. Special big thanks from GMI. Og dude, Mathias, han er random dude der udenfor. Hund! Vi skal lave et større hul i væggen. Det er kun også to, der er i live, er det ikke? Hvad fuck er det? Hvorfor kom der en hest ind? Med Det er mit fucking spray. boner. Det er min spray. What? Værsgo. Ja, hans idol! Ja. Forklar det. What the fuck? Jeg kan se en! Der er nede på springvandniveau. Er det ham her, en frække her, der hopper rundt og går imellem bordsten? Oh my god, fuck mig. Der er der. Hvor er han? Der kommer en hammer ned til dig. Hvor man stikker af fra mig. Hvad fanden? Hvor er Lort, du? oh. Tommy, where you at? Nå, hallo mate, prøv lige at komme herned. Ja, jeg kommer. Nu skal jeg lige huske, hvordan man går ned henne. Nej, hvad? Hvor er du henne? Hej. Jeg er nede i kælderen. Det er ikke dig. What the fuck? Jeg er nede i kælderen. Jeg kan ikke hoppe. Au. Er du klar? Hvor fuck er du? Er der noget? Flyvestol! Dude, jeg gik op igen. Lige meget, jeg lader stolkrig. Fight for the king! Wow! For the mask! Spin! Where you at? Hvad fuck sker der? Jeg skulle ud og finde Mathias. Kom her, jeg finder en computer til dig. Hvem er jeg trods alt, der har bazookaen? Det er ikke Det er mig. ham der... Tommy, jeg kunne se dig! Der er en eller anden psykopat efter, eller en psykopat. Nej, ikke kom herhen! Ej, jeg har egentlig lagt mærke til, hvor lort dørene de ser ud, når de lukker og åbner. Hold nu kæft, er det ikke lige meget? Nej! Danger! Dummy, kom nu op af kælderen, de er sikkert dernede for fanden. Okay. Er det dernede? Det ved jeg sgu da ikke. Jeg kan ikke se de andre, det tror jeg. Jeg kunne se Tossen med stugan. Jeg står bare og åbner en dør. Og der kom en ud af toilettet, kunne jeg høre. Ja. Han gik op. Jeg har lige været ude og skide, gider I godt lade være. Jonas, han gik op. Jeg kan se ham. Kan jeg nu ikke få lov til at skide i fred, eller hvad? Dummy, var det ikke en flot røv, det der? Dummy, løb! Nej, det! Oh my fuck!
What? Dummy, se det her. Det er fucking legendary. Jeg plukkede Dummy. Hvad fuck var du? Alle som de løber bare op på, hvor det gør. What the fuck? Run, bitch, run! Ja, under. No shit. See you later. Ja, jeg var en stol hele tiden. Nej vel. Jo. Vi havde solkrig. Vi har kastet rundt med Jones. Det kan du ikke. Det har så været fedt. Den eneste stol, du ikke pillede ved, det var mig. Jeg var helt over i hjørnet. Jamen, vi havde Nej bare vel, ikke solkrig. den der. Oh my god. Åh, dum, jeg er gravid. I got my prop again. Nu skal jeg ned til DS show. Vi skal hen og se DS show. Nej, hold. Hvad er der? Jeg kan ikke se DS show herfra. What? Hvorfor Jeg kan får se DS show herfra. Hvorfor står jeg sådan en huge ass motherfucker? Jeg tror jeg har fundet Der er en, der ser DS show med mig. Der er en player, der ser DS show med mig. Det er mig, der hopper. Står der ser DS show med mig? Ja. Fuck, hvor Hvor er nice. du henne? Ja, det var godt spørgsmål. Er vi props? Mega props. Jeg hunter. Jeg har lov til at sige, det var mig og Mathias' tur. Det tror jeg ikke. Jeg er på props. Så er vi hunters. Nej, nu er jeg jo på props, mand. Hvad der? Nå, okay, nu bliver vi så swappet i stedet for. Ja, det er derfor. Hvad der? Jeg hører ikke en skid, mand. Glad da. Nu får vi en eller anden, der har sådan en ryg som billede. Ja, det er Patrick. What? Hvem er det? Det er Patrick. What? Seriøst? Ja, ja. Har vi Patrick på vores hånd? Hold så Hvorfor har vi fået humsen? Hvorfor har vi fået sådan en ryg? Snak til ham, for fanden. Hvorfor har vi fået ham? Nej. Oh, fuck. Han går bare og slår til et skab, mand. Hvad fanden er den af? Jeg skal lige vide, hvor lortet er hen. Fuck, det er creepy, Jeg sidder stok i en ting ovenpå. Er du inde i fucking barrel room? Måske. Hvis du ser to tønder, der hænger sammen, så må du skyde den. Jeg løb lige forbi to af jer, og I opdagede ikke et fuck. Altså, Der er sgu da ikke to tønder heroppe, der hænger sammen, din klaphat. Jeg er på toilet, mand. Ja, det er meget. Hvor er der inde med mig? Gay! Sidder og pisser med de andre drenge, sidder og ser på. Se, hvor god jeg er til at vælte det her lort. Hvad der, I skal ikke lige komme herop, jeg er lige i gang med at finde Jonas. Okay, fint nok. Nej, mand. Du skal ikke finde mig. Jeg tømmer lort her på fucking tønder. Jeg kan komme derop, hvis du spærrer vejen med det lort. Det er derfor, hvad der, han kan heller ikke komme ud så. Ja nok. Er han den eneste? Nej, okay, der er også ham, der er jo Hvide Ranger. Jones. Ja, hvad der, han er ikke... So close to toast. Jeg kan ikke fatte, jeg fik lov til at komme herud. Nej, jeg kan heller ikke. Du er ikke kommet ud, det er bare noget, du siger dit. Mathias, Prøv lige udenfor at kigge i skuret, prøv lige udenfor at kigge i skuret med. Nej, det skal du så ikke lige, nej, vel? Det er kun den ene af os, der er heroppe. Hold dig væk. Pil dig selv i numsen den tid, ikke? Hvad fuck? Du må godt gå ud, når det er den 2:45. Ved bare. Derude er han i hvert fald ikke, medmindre han er et fucking... Prøv lige at slå på alting. Hvad har jeg gjort? Prøv at slå på det igen. Nej! Jeg går min vej. Hvad fuck er det for en grim lygtepæl? Dummy, han er bare... Han griner bare. Han er bare... Det er fucking godt, det der. Jeg kan ikke fatte, at de ikke dræbte mig. Ja, det kan jeg da ikke. Fucking Søren Ryge, altså. Er det Søren Ryge, der er dum lige nu, eller hvad? Det var ham. Det var en af jer. Den idiot inde var... Nej, det var Søren Ryge. Det var Patte. What? Pat? Patman, ja. Patman. Why you don't eat and live? Eat and live? Why you go Indian? Jeg vil seriøst godt vide, hvor fuck det er, du er henne. Hvorfor så du ikke bare
løg på den. Der er ikke nogen op ved tønderne. Ja. Der er sgu det så. Det er der jo ikke. Jeg har sgu tjekket det hele. Jeg er en kasse. Idiot. Der er sgu da ikke nogen kasser heroppe i en klaphat. Du har blokeret din egen vej, din fucking idiot. Jeg er i gang med at fjerne tønderne. Hjælp mig lige med at fjerne dem. Jeg er død for helvede. Hvor fuck er sådan en ryser? Han står dernede, han står fucking dernede. Fuck det lort af mig, jeg gider ikke det her op. Jeg synes, Jonas, hvad er du? Jeg marker stadig ikke liv. Nej, jeg er død. Nej, det er så ryg. Sådan en ryser i liv. I skriver det til ham. Så nej. Nej, det gør vi ikke, det lover jeg. Det er standing TV. Det var dejligt med en pøllen i møllen, altså. Følg i møllen. Kig mod Du er en nummer. fucking baby, er du ikke? Du er en fucking baby. Nej, det... Han er en fucking baby. Ej, det er også muligt at se det der, Jonas. Nej, det er sgu dig. Bruger han et cheaty spot, eller hvad? Ja. Hvordan kan det vel sige, hvis I går ind i rummet? Det var ikke mig, der stod og plukkede ind i alt muligt, eller så var der bare... Du skød på mig, vil jeg godt lov til at sige. Gjorde jeg? Ja. Så er du ude. Er han derinde? Nej. Hvor Nej, er han du er ikke henne? Bare rolig, Der er, Mark. ikke, der er ikke noget, der er out of place her. Hvor fuck er du? Da, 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 da. Vi vandt, ja. Hvor fuck, der er mange tønder, mand. Hvad Jeg var har fucking tabt hele tønderummet. Ned i det fucking hul der, mand. Gider du åbne døren, eller hvad? Ja, kan du godt slappe af. Slap af, mand. Jeg er ordentligt syg, perker. Sådan der. Jeg forlanger det. Mark. Det er ikke. Står hunden, mand. Mark. Mark. Nu, hvad er det der? Hvorfor må jeg ikke? Jeg bare Mark. kalder ham Lassie, så forstår han det. Hold! Hvad skal jeg kalde ham? Lassie. Lassie. Ja, Lassie. Merci. Nej, Lassie. Merci. Merci. Merci fordi du til. Men jeg siger fordi, at der står en fucking tynde... Har du til mænd? Der kommer der bare en lampløbende ind! Okay. Mark, når du griner nogle gange, så lyder du så fucking gay, det er helt vildt. Undskyld, jeg siger det. Damn. Det er fordi, jeg prøver at trække vejret på samme tid, det er rimelig dumt. Det lyder bare dumt, det der. What the fuck? Nej! Hvad fuck laver idioten? Nej! Han er ved siden af mig! Oh my god, en så. Fik han lige slået jer begge to ihjel? Det var fordi, han stillede sig hen til mig. Nej, mand. Han Jeg klarer stillede mig sig hen fint til mig, her. og så blev han kyld. Hvad fuck laver han? Jeg har ikke set nogen af jer endnu. Fuck, du er grim. Du ligner en fucking dildo. I know. Jeg kan godt have lov til at sige, at du er den klamste pil, jeg nogensinde har set. Patrick til Men det kan han jo ikke, for fanden. Det er derfor, jeg sagde, at I skulle ringe ham op, eller? Jamen, jeg kan jo ikke ringe ham op, når vi ikke Så er at ham. Så nej, lad da være. Han skal da ikke Hvorfor? komme herind og sige, Så lad Dummy ringe op. nej, lad være. Dumme Så skal ikke opkaldt. Nej. Nu sidder jeg stalking på et fucking skab. Mads, kan du se mig? Den gider ikke kick mig. Jeg tror, og vi skal invite kicke ham og mig. invitere ham igen. Nej, den gider ikke ikke. Vi ses, faggot. Hvorfor står du oppe bag det lorteskur der, din klaphat? Mig? Der var en af jer, der gjorde. Nej, det var ham der, random dude. Var det random dude? Mm. Jeg kræfter med dum. Prøv at se, Dummy, her. Prøv at komme hjælp. Jeg rykker mig siden, at jeg har valgt mit spot. Her. Mads, det er igen, ikke? Kan du ikke prøve at skubbe til den Ja. her? Det der er det, ikke? Jeg troede, du var pælen. Seriøst. Jeg havde ikke set den der. Tror du, jeg var lampen? I vil? Ja. OP. Det er hver gang, så sidder du sådan et eller andet sted og bare sådan... No. Nej, det tror jeg ikke. Hvad? Var det min stemme, eller bare et eller andet, du lavede? Det var Dummy, der gav mig en seng. Jeg sidder fucking stop. Værsgo, her har du en seng.
Ja, det var sådan, det skete virkelig. Dumme, han gik sådan ind. Du skal have den her seng, og du skal sove, Jeg og kunne det er ødelægge kraft. den. Hvorfor giver du ikke bare det til at starte med? Jeg giver ikke den seng mere, det kan jeg love dig. Så stop det. Du var ikke babyen, okay. Jeg kan ikke Patrick. Hallo, Jonas, skal du lige... Patrick, hvad der er han så lige en gammel lille kikkes. Okay, Han kan kikkes. okay, Dummy, jeg lægger på, ring lige hurtigt op. Nej, jeg kan lade være. Så lad det være. Ja, osten. Prøv lige at se, hvor fuck den er klam, den her lille barn. Oh nej. Jeg gider altså ikke. What? Hvis det er sådan noget, hvor man skal bygge ting, så gider jeg altså ikke. Hold nu kæft, det skal er du. det ikke. Nå, okay, det var godt. Det er prop hunt igen. Ah. Oh my. Ja, drenge. Snyder Jonas igen, eller hvad? Nej, det er ham der random dude, der gør det. Hvad gør han? Han står på taget. Skal vi tage ham, eller hvad? Står han på taget? Ja. Tage ham. What? Jeg skal have noget tæsk. Han er over. Hvordan fanden blev han overhovedet den der hula-dukke der? Skal vi tage ham, eller hvad? Hvad der? Hvad fuck laver jeg, mand? Han er over på taget, kan I se Nej, det? på det er et secret spot, det der. Du kan komme derop på en anden måde. Jeg ved ikke, hvordan man kommer derop. Nej, det ved jeg heller ikke. Så ved Ja, jeg, hvis massen ikke ved det, så kan vi lige så godt lade være. Jeg kender ikke vejen op. dør jeg så? Så kan vi ikke komme derop. Dør Altså. jeg så? Du skal have, jeg googler lige lortet. Hvad skal jeg join Hunters eller Props, eller hvad fanden det hedder? Join Varm. for mere end et øje holdet. Tror jeg. Den her. Hvad er det her? Jelly. Jo, jeg tror bare, du skal joine de der props. Nå, okay, der var så en af dem, der joinede props. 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 Kæft, det lyder retarderet. Props. Det lyder som sådan en stiv struds eller sådan noget, jeg ved ikke. Med en ordentlig bonus, selvfølgelig. Loner boner. 100.000 loner boner. Ja, hvad der, det er en glitch. Det er en glitch, hvad der, det kommer op, så kommer det op. Så du googlede det rent faktisk. Så jeg bare på skyder ham, så jeg ikke skyder ham for helvede. Ja, det er ikke bare Nate deroppe, eller hvad? Ja, sådan er et deroppe. Kom Jeg nu. har brugt den. I står bare stille med mig. Forstår I? Fucking liderlige handkatte. You glitch up there. That's a hack. Ja. Jeg tror ikke, han er her. Han er bare gået. Slash ikke. Man kan jo ikke være særlig mange ting i den her. Okay, man kan mindst. Du vil. Det magter jeg ikke, sådan er det. Oh my god, han står på en af de der pæle der. Nej, what? Hula-dukke. Han hoppede ned. Wow, you little faggot. Han er bag en endnu. Bag en endnu. Kan man være en sten? Han juker. Han er bag døren. Lukket døren. Løber han op. Han er om bag trappen. Nej, han går ovenpå. Fuck, den er lille. Han hopper ned igen. Han hopper ned ad trappen. Jukt. Og udenfor. Lukket døren. Er der ikke nogen, der har en fucking nade? Hvor er han? Så dræber jeg selv Han er hurtigt bag. skud på land random, altså. Hvor fuck er han henne? Han er bag døren ind til højre. Oh, what the fuck? Der er en, hvor baby normalt er. Ja, Der står han den lige var bag døren. Den der var der vi plukkede af helvede. Hvad sker der for folk, de joiner nu, mand? Oj, Så det, jeg lige bag døren. Nej, han under dig. Han er... Ja. Han er bøsse, ham der. 100%. Ej, nu er det slim i kæften. Fy for satan. det er jo umuligt. Jeg vil ikke finde en anden server, hvor det koster. Det kunne også 6. Er vi ikke 6 nu? Jo, vi er fandme. Det er fandme mange lige pludselig. Døb den i kaffen. Nå, okay. Patrick, døb den i kaffen. Han står bare FK, mand. Han er fucking FK, den lille lyder, mand. Nå. Skal vi bare finde en anden server, eller hvad? Ja.